Louis den 16., som i monarkiets døende dage i 1790 havde forordnet, at landets klogeste hoveder skulle udarbejde et nyt system, som nu i bedste revolutionsånd gjorde fuldstændig op med de traditionelle indgroede mål som fod, alen, skæppe, favn osv. De nye enheder skulle være evige og uforanderlige og være lige for alle mennesker i alle nationer. Samtidig skulle målene baseres på tallet 10 med de tilhørende betegnelser kilo, centi, milli osv. For at nå dette vidtløftige mål skulle der bruges en vægt og en længde. Derfor blev 2 anerkendte astronomer i juni 1792 sendt fra Paris i hver deres retning. Den 42-årige Jean-Baptiste Joseph Delambre drog mod nord, mens den 47-årige Pierre-François André Messiaen drog mod syd, med den mission at opmåle verden, eller i hvert fald det stykke af jordens median, som løber fra Dunkerque til Barcelona. Den franske forsamling af lærde havde nemlig besluttet, at meteren skulle fastsættes som en 10 millioner del af cirkelstykket fra Nordpolen til ækvator, og ved nøjagtigt at måle den bid af medianen, som går fra Dunkerque til Barcelona, kunne man beregne hele længden og dermed meteren. Selvom arbejdet var anslået til omkring et år, løb Delambre og Messiaen ind i så mange problemer, at efter det første år til sammen blot havde opmålt 120 af de godt 1000 km. For at måle afstanden delte de linjen op i hundredvis af små trekanter, hvor de målte vinkler og beregnede sidestykkernes længde, sådan triangulerede de sig vej gennem landskabets synlige punkter. Men 7 år efter deres afrejse vendte de begge tilbage med de tal, de efter stor måde havde fremristet klodens krumme overflade. På dette billede kan man se Sagrada Familias hvælvinger, som er Sagrada Familias tag. Vi kan se, at det er opbygget af omdrejningshybrider, og det er båret af stolper forbundet i et parabelsystem.